Jamen her i kundesupport, der hjælper vi vores kunder, når de ringer ind. Så kan vi rådgive dem i deres valg af produkter, og vi kan tilbyde dem sparring i forhold til forskellige problemstillinger og sager, de har. Vi spørger meget ind til detaljerne også, hvordan døren skal åbne, om der skal nogle tilbehør til og glastyper. Håndværkerne er glade for, at vi kan være med til at, ligesom lige at huske dem på nogle ting, som de ikke selv tænker over, når de er ude på sagen. Min historie hos KBK, jeg startede i produktionen i glasmontage og var der lidt over 2,5 år. Indtil jeg så begyndte at savne det her med at have kundekontakt, som jeg har fra tidligere arbejde. Og så blev der en stilling ledig her i salgsafdelingen, og det søgte jeg og var heldig at få. Og har så været her siden. Jeg har været på KBK i lidt over 10 år. Og er rigtig glad for det. Jeg synes, jeg har fået en bred faglig viden. Og føler mig godt klædt på til at kan servicere de fleste håndværksmestre. Jeg synes, det er et rigtig godt sted at arbejde. Det er en god og stabil og velfungerende arbejdsplads med ordentlige tingene. Og også bare det her med kollegaerne. Altså, vi samarbejder godt i teamsene og også på tværs af afdelingerne. Så det er et rigtig dejligt sted at arbejde.